Godmorgen alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Man kan ikke ligefrem sige, det er morgen mere, klokken den er 12, men jeg har været op siden klokken 9. Jeg starter bare først vloggen nu, fordi jeg lige har haft en masse ting, jeg skulle ordne, som ikke var sådan mega spændende. Jeg har hentet en pakke fra ASOS, fordi at der var det tøj, som jeg skal have på i aften. Jeg skal til Sule Comedy Gala i aften med Sonny og Stefan, som er min plus 21, som jeg har spurgt om ville med, eller sådan, man har en makker, så jeg var så heldig at få endnu en, så jeg kan få begge mine børn med, hvis man kan sige det på den måde. Jeg har lige fået tøjet ind ad døren, men det tænker jeg, at vi ser senere, når jeg har fået det på, og når jeg er blevet stylet op. Indtil videre skal jeg lige skrive en masse ting på min computer. Ligger jeg bare lige her i mit totale joggingtøj. Så den her vlog, den bliver meget kontrastrig, fordi jeg skal også have vasket tøj og sådan noget, og i aften skal jeg stå på en rød løber og snakke med en masse pressefolk og sådan noget. Og til en efterfest og det ene og det andet. Så det bliver meget, meget spændende. Drengene kommer allerede klokken 4. Vi skal med en båd hen til operaen, hvor der er Sule Comedy Gala. Og Rasmus kommer, der kommer en masse skønne mennesker, som vi kender, og en masse mennesker fra tv- og mediebranchen. Og jeg skal se for vild ud, så I skal glæde jer til at se det. Men ja, det er det, der sker. Nu tror jeg lige, jeg skal have en kop kaffe, så skal jeg skrive en masse på min computer. Og så skal jeg gøre mig klar. Altså, i hvert fald senest klokken 3 skal jeg begynde at gøre mig klar, fordi at, der skal ske en masse her i dag. Jeg har taget makeup på. Dym, dym, dym. Stefan og Sonny kommer lige om lidt. Det bliver konge, ikke? Så er vi i taxaen. Drengene er kommet. Det er noget, jeg ikke bliver blok, fordi det er lidt travlt. Vi er på vej til skuespillerhuset, hvor vi skal med en båd til operan og på den røde løber til Sule Comedy Gala. Så det bliver konge. Vi glæder os. Glæder jer. Ja. Jeg har været så heldig at få begge to med. Vi har været så heldige, vi måtte tage med. Er det rigtigt? Ja. Jeg er så glad for det. Så det er mega fedt. Det er det, der sker. Vi har lidt travlt, fordi det har jeg altid. Så det går ikke. Nu sidder vi i en båd. Vi er på vej til operan. Stefan er altid her og shiner, så har det altid bare. De der med. Jojo med. Høf er med. Hello! Høf, jeg gider aldrig at være med. Men det er super chillen. Hvorfor vil han ikke filmes? Det er fordi, han synes, at han bliver pildeligt berørt. Jeg har taget øjenvipper på dine i dag. Ja, så flotte. Øjne, som hun kalder det. Christine, kan du give mig øjne på? Ja, det kan jeg godt. Jamen, jeg vil. Så det er det, der sker. Det er meget chilleren. Vi skal på rød løber, når vi... Jeg ved ikke, hvordan det foregår, det ved Høffe. Så, det er fedt. Nu står vi på den røde løber, og vi har lige fået taget billeder herovre, så det var bare konge. Jeg ved ikke, om vi skal mere. De, der står hårdt nu... Åh, min fucking pige. Så står lige og får taget billeder. Vi blev færdige på den røde løber, og nu skal vi simpelthen lige have et eller andet. Der var en eller anden Stefan, han kendte, som står med nogle bolsjer. Hvem er det? Er det en, vi kender? Jeg ved ikke, hvad. Vi ved ikke, hvem det er. Men vi skal have noget og drikke lige om lidt. Se hvem jeg har mødt! Hej musemor! Hej musemor! Hun er fra 101 Dalmatiner. Cruella de Vil? Hedde det, hun hedder? Ja! Er du fan af hende? Nej, eller lidt. Jeg ligner hende faktisk lidt. Jeg har slet ikke vidst, at jeg har på. Hvad har du på? Jeg har, jeg har en sko på fra Idal. Jeg har en H&M sok. Jeg har en buks på fra Gabba. Det er fandme glad for at høre. Jeg har en din tøjmand blazer på. En skjorte fra Zara. Og et også lidt H&M. Og et slips fra H&M. Hej Kasper! Hej Kasper! Jeg har en trøje her fra... Det er mig, der har stylet ham. Fra, er det ikke fedt stylet? Jeg ved ikke, hvor det er fra. Men det er samme sted, som du har fået dit. Okay Kasper. Anders er her også. Hey. Hey, vi skal snart finde... Ah, det for, jeg elsker Mufti, det er for sygt. Vi skal snart finde vores plads, og mig, vi så lige bag ved hinanden. Oh, ja, det er smart. Vi skal også lige vlogge til min, så sluk. Okay. Høffe vil ikke være med. Jeg gider sgu da heller ikke være med, Christine. Ej, ja. Ej, slap af. Det var for sjov. Nu er jeg på vej ned og sætte mig, drengene sidder allerede. Jeg skulle bare lige op til Romuse og sige hej. Vi sidder nede på række 3, så det er bare perfekt. Det er super glad for. Vi sidder lige så, vi kan se noget i min lille højde. Så det gør mig super glad. Men der er sådan her ved at komme mennesker nu. Showet skulle starte klokken 8. Jeg tror dog, at det bliver en lille smule forsinket. Nå, der var I. Tak. Jeg mødte ham lige, han var helt oppe at køre. Så sidder du lige og læser brochure. Likos. Han er for nice. Fucking champ. Hold. Pis lækker. Det er ikke engang løgn. Det synes momse i hvert fald. Jeg skal have den her plakat med, så kan jeg hænge ham op på mit værelse. Er det det, du skal? Ja. Nå. Men der begynder at komme mennesker i salen, og der er ting, der bipper. Så jeg tror, at vi er lige ved at skulle gang. Se, hvem der sidder lige bag mig. Hej. Hallo, din show-me-nørd. Hej, oh, jeg sidder lige og snapper. Det er jeg da glad for at høre. Han er god. Hvad med dig, Kasper? Kasper, han har jo fået klamydia. Er det rigtigt? Ja. Hvorfor det, Kasper?
Er du okay? Det er da ked af at høre. Okay, vi har pause lige nu, og okay venner, det der sker er, at Nora fra Skampen står lige bag mig, og jeg fucking dør. Jeg starstrucker, men det gør jeg normalt ikke, men jeg, altså Høfe vil meget gerne have, at jeg går derhen, men det kommer jeg ikke til, og jeg synes, hun er for dejlig. Hold nu kæft, det kommer ikke til at ske. Men vi har pause. Men det kommer ikke. Jeg gør det ikke. Prøv at zoom ind på en rigtig akavet. Zoom ind på en. Men det der sker er, at vi har pause. Høfe og dem, de presser mig. Men det kommer ikke til at ske. Jeg synes bare, hun er for dejlig. Men første del af showet var fint. Nu har vi pause, og heroppe så kan man få alt muligt lækkert og gratis, så det er meget fedt. Okay, nu er jeg gået, fordi at jeg fik det for hårdt. Jeg kunne simpelthen ikke være i det. Fucking Nora fra Skam, jeg dør. Jeg elsker Skam, jeg elsker Nora, hun er min yndlings. Altså, jeg har farvet mit hår lyst, fordi hun har det lyst. Så er det højt. Jeg har det bare sådan her, det er en principsag for mig, at jeg ikke går hen og er sådan her, må jeg få et billede, fordi jeg synes simpelthen, det er for mærkeligt. Eller sådan, jeg synes også, at det er fordi, så står vi til den her fest, og der er ting og sådan noget, men jeg har det virkelig hårdt, eller sådan der. Og jeg så fandme også lige vildt. Altså, hvad sker der for, at man bare har det så sindssygt over det, og det har jeg for ikke, altså, det har ægte sindssygt over, at de bare lige står der. Hvad laver de også her, eller sådan, det er sindssygt. Så ja, jeg starstrucker aldrig, men det gør jeg lidt. Så. Ja, det vil jeg bare lige se hurtigt. Nu skal jeg ind i salen igen. De har ringet med de der klokker 1000 gange, og folk de går bare igen. Så altså, jeg tror da heller ikke, at de starter, før folk de sådan sidder på pladserne. Men nu går jeg ind, fordi jeg synes, det er synd for dem, at de ligesom ikke går efter tidsplanen. Men altså, jeg er helt op at køre. Så, nu går jeg ind i salen igen. Så er jeg kommet hjem fra Zulu Comedy Gala, klokken den er 2:30, lidt i 3, og jeg er overhovedet ikke fuld eller noget, så det er meget fedt faktisk, og lige sådan også komme okay tid i seng i forhold til, hvad det kunne blive. Så jeg vil sådan set bare lige afslutte bloggen nu. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har fået ud af det, jeg håber, det har været okay, og de har synes om det. Tak for det. Vi ses selvfølgelig snart igen.